Jeg kunne godt vise jer billeder af grædende børn eller forældre, der skændes, men det gider jeg ikke bruge tid på, for I ved allerede, hvordan det ser ud. For det er jeres virkelighed. For det er jeres børn, der mærker alt det, I ikke får løst. Det er dem, der går på listefødder. Jeres børn mærker det hver dag. Hver gang I ikke får talt sammen, hver gang I vælger stilheden eller konflikten. I siger, vil have ro, men hvad gør I for at få den, I venter på familieretshuset? På et system med lang ventetid, og vi ser desværre kun, at konflikten eskalerer, inden sagen starter. Det er svært, ja, men jeres barn kan ikke bære det. Hos Skilsmissevejen laver vi vilkårsforhandlinger, hvor I sammen som forældre tager stilling til samvær, bopæl, økonomi på en dag. Ikke om 6 måneder, ikke om 12 måneder. Så kan I gå hjem hver for sig med en aftale og ro fra hinanden. Det kræver 2 til et samarbejde, men kun 1 til en konflikt. Skilsmissevejen. Kontakt os i dag. Det handler ikke om, hvem der er ret. Det handler om børnene.